rigtig hjertelig velkommen til Fodboldkamp 2013. Velkommen til de godt 3.200 aktive deltagere, de mange trænere og ledere, og ikke mindst til de mange ledsagende familiemedlemmer. Det var en stor glæde, at der var også i år tilmelding fra vores skandinaviske broderlande med 16 svenske og en finsk kamp. Og i år er Fodboldkamp igen på rekordkurs.